Goddag og velkommen til dagens ven. Dagens ven i dag er min største die-hard beep-fan. Dagens ven er nemlig Markus Knudsen. En utrolig sej bananven, som vi kalder ham. Herude for noget føling af. Fordi han elsker bananer. Det gør også. Især bananasplit. Bananasplit er virkelig godt. Jeg vil råde jer alle sammen til at købe bananasplit. Især den nede fra, hvad nu det hedder. Man kan slet ikke købe bananasplit i Holstebro, hvilket er noget mærkeligt noget. Jeg tror nok, det så vil lave Jonas Super Sej bananasplit bar. Det kunne være en god idé. Hvis ikke, like hvis det er en god idé. Tillykke, Markus Knudsen, du vinder en klasse bananer fra Cuba af den fineste sort. Tillykke, Markus.